Det er tid til ugens fidus her, hvor vi alle tre lige kigger lidt på tværs af liga og finder et godt spil, vi synes, der er derude. Og så nogle gange så spiller vi lidt i en kombination, andre gange jo bare som tre singler. Det kan man selv ligge og rode med. Skal vi begynde hos dig, Jacob? Hvad har du fundet denne gang? Jeg er i Bundesligaen, hvor Mainz får besøg af Werder Bremen, og det er nu stort set lige nøjagtigt år siden, at Kofeld han overtog trænergærningen. Og det er ikke alt, der er gået godt i mellemtiden, men der er meget, der er. Og en af de ting, der er gået udmærket, det er, at de under hans ledelse højst har tabt. De har ikke tabt to ligakampe i træk. Og nu kommer de fra et nederlag i søndag, så et grimt et af slagsen, hvor de for første gang i et år taber på hjemmebane med 6-2. Endda, så når det gik galt, så gik det for alvor galt. Han har været rødglødende og rasende, og han vil forlange oprejsning, når de tager til Mainz, hvor de har vundet de seneste fire gange, de har været på besøg. Så det er åbenlyst ikke et sted, de frygter at komme. Totallet. Ja, vi tager et smut ned til Romeo og Julius hjemby, Verona, hvor det ene af de to hold, Chievo, er i store problemer. De ligger det, med minus, det går ikke så godt. De ligger med minus et point. Ja. Og det er jo desværre ikke noget særsyn i Italien, hvor sådan nogle økonomiske fiflerier. De, spørgsmålet er, hvorfor de kun ligger med minus et. ja, de fik minus tre. En straf for noget regnskabsfusk. Ja. Det skal vi ikke komme nærmere ind på her. Men de møder Sassuolo, for at besøge Sassuolo i weekenden. Og jeg tror ikke, det bliver målrigt. Jeg satser på, at begge hold ikke scorer. Det giver lige over 1,9. Chievo fik tæsk senest af Atalanta 1-5, ja. Så der skal bare lukkes af nu. Altså det går jo ikke, at man dummer sig på hjemmebane på den måde. Og inden da havde de altså spillet 0-0, 0-2 og 0-1 på eget græs. Sassuolo har spillet 2-0, 0-2 og senest 0-0 på udebane i sine seneste tre. Så begge hold scorer ikke. Højeste enkelt hold på tavlen. Ja. Og jeg tager til Viborg, hvor Lyngby kommer på besøg. Jeg tror, Viborg vil have lidt oprejsning, efter de tabte til Roskilde lidt overraskende i sidste uge. Der havde de trods alt også en udsat kamp i benene fra torsdag aften. Der var lige en Fredericia-kamp der. Friske ben nu. De vandt 5-0 i det omvendte opgør. De har ikke tabt på hjemmebane denne sæson. Det ligner et godt betalt et-tal til 1,94. Ja, det er godt. De havde vist også godt fat i Lyngby i den omvendte kamp, havde de. 5-0. Hvad var du oppe på også, Hansen? 202. Så vi ligger der og bejler lige omkring det dobbelt op på de tre fiduser i denne her uge. Og husk, vi selvfølgelig også har dobbler til både lørdag og søndag. Og masser af andre spilforslag på kampene rundt omkring i Europa.